Ventilation af huset er en nem og billig måde at få lavet varmegenvinding på sit udluftning fra huset. Det fungerer på den måde, at vi suger det urene luft ud fra badeværelser, køkken, bryggers, genvinder varmen fra luften og bruger det til at varme det friske luft op, som vi så blæser ind i husets øvrige rum. Og dermed får man et dejligt indeklima i huset, samtidig med, at man får ventileret huset på en billig og nem måde. Et godt indeklima i huset er jo godt både for beboerne og huset og er med til at øge husets værdi. Med ventilationsanlægget undgår du også varmespild ved den manuelle udluftning, man ellers skulle foretage sig. Et ventilationsanlæg til huset er en nem og billig måde at få ventileret huset på, samtidig med at man får lavet varmegenvinding.